Det er nok YouTube. Ja, jeg havde lige siddet og optaget der, så opdagede jeg, at jeg havde glemt at prøve på. Nederen. Så nu skal vi prøve at gøre det igen. Men nu burde der meget gerne være lyd på, når jeg tjekker lidt for en sikkerheds skyld. Yes, det er der. Godt, jeg har skulle lige tjekke noget for en sikkerheds skyld, at der var lyd på. Jeg har lige stedet op sådan her, der snakkede lidt om, at der er blevet 2 visninger. Det er fedt. Skal jeg lige se, der kommer andre visninger nu? Så jeg tager 2 visninger. Eller. Men, hvad hedder? Nej, det må jeg så ikke. Så der. Det er fedt, men hvis nogen ved, at visninger betyder, så må jeg gerne lige skrive noget i beskrivelsen. Jeg ved ikke, hvad det hele betyder der. Jeg ved ikke lige, jeg ved godt, at jeg har kun lagt en ud jo. Men jeg har ikke helt fundet ud af, slikker. Ja. Ja. Så jeg faktisk skal se, om jeg ikke rigtig hvad der er. Nå. Her er det bare. Se, i den her video her, der er 1 tommels op. Der er 1 tommels op. Okay, det må så sige, det må jeg ikke. Men jeg kan finde fjerne den igen. Der er ikke en mening. Nej, jeg synes, vi kan tilbage. Så er 2 visninger. Jeg ved bare ikke, hvad det visning betyder. Jeg ved, at I kan se min mus, men det er en fejl. Jeg er ikke desværre ikke ret den. Sidste video, der havde jeg spillet lidt Minecraft, men jeg gad ikke helt vildt. Og så snakkede jeg også lidt om Minecraft server. Kan vi gå på den igen. Og så røg min Nintendo også på et tidspunkt, så det ikke lige. Jeg har 9 synes godt om, og hernede der kan du skrive, hvad du synes, der skal være bedre i episoden. Du kan også til for din egen. Så skal jeg også klikke af. Klokken den er 23:28. Det står ikke. Nej, 22:28. Testdækning er 30. 11. Jeg skal lige roe om med det der, men den så lige til. Jeg har fundet det, og ja, hvad er sådan mere at sige? Hvis der er forsigt. Undskyld. Mit idol. Man kan se jo på forsiden. Nej. Nu må jeg se billeder. Nu må jeg også. Jeg ved ikke, om I kunne se det. Ja. Hvad er der sådan at snakke om? Jo, altså, så jeg har snakket om det i den anden video, jeg lavede, hvor der ikke er noget lyd på. Altså,
Der er mig, som er stivunge, som er nede i Hugo stivunge. Der er en miniat, der er 2 miniat med. Der er... Så er der... Ellers så er der unger. Så er unger. Det er kun de unger, som ejer serveren. Altså, 10 unger ejer også serveren, men han er ekstra. Ja, han er bare med til ejer serveren. Og ungeren, det er ham, der ejer, eller ham, der laver serveren. Ham, der hoster serveren. Vi kan prøve at ansøge vi spurgte Ultra Hosting, eller hvad det er, om vi må komme, de gider konkurrenceøvelses. De har sagt, jeg ved ikke, hvis jeg ikke har snakket med developer, man vil ikke have sit navn oplyst, så det siger jeg ikke. Og hvis man ikke har navn, det er Oliver 12. Nu endelig stopper vi det hurtigt. Det var også en fysicision. Den her, vi får gjort live. Ja, jeg var virkelig godt lidt gigs. Det der. Nok pludselig lidt efter. Nå, men jeg har stadig været over YouTube. Jeg går ind og skal se. Okay, det var. Det var lige der. I kan selvfølgelig godt med den side, jeg skal nok få sådan en link til. Ellers så er www.getpool.net. Jeg ligger nede i beskrivelsen. Hvis jeg husker det. Det er det, husker jeg lige i beskrivelsen. Jeg skal godt der er for 2 visninger, og jeg har lige lagt mig for 5 minutter siden og sådan noget. Jeg skal over 2 visninger. Jeg ved godt, det ikke er særlig meget forsøg til de høje YouTube. Så vil lige prøve at gøre det. Det var fedt det der. Ja. Han har 3.005.063. Hej og velkommen til. Det er jo fuldstændig hjernedødt. 3 millioner visninger. Altså, det er fuldstændig hjernedødt.
Undskyld. Jeg røber ham her. Han har 2 millioner. Han har 2 millioner visninger. Og så ham der. Jeg tror, det er lidt mindre af dem her, for jeg har ikke så mange subscribe. Han er Brian fra Danmark. Han har 6. Den er rent issues af den her video. Det er... Det er virkelig en video. Han går virkelig til den, han gør. Skal jeg blive med at kigge på ham? De får det største chok ved at han har assistenter. Han løber direkte hen imod dem. 3.200 visninger han har fået. Det må være så griner. Jeg har også en Twitter, men jeg ikke kunne skrue, så jeg laver nok en. Ja. Jeg laver også en livestream på et tidspunkt. Jeg skal lige lave den. Ja, så vil jeg også prøve at lave sådan en god nyheder inden for snøverne, hvor vi laver noget spændende. Det er på debatbøje. Jeg er på det. Nu vil jeg måske også med det. Den er rigtig god server. Jeg vil anbefale den. Altså, jeg vil også anbefale mig alle mulige andre, ikke? Og vi har også den her Minecraft. Nå, der er åbenbart problemer med den nu. Så jeg går lidt ud. Optager stadig. Ups, undskyld. Jeg troede, jeg var færdig med optag. Jeg troede, vi var færdig. Gået 2 minutter. Jeg vil anbefale at købe Minecraft. Det koster 150 kroner. Hvis nogen af jer ikke ser den her video og ikke køber Minecraft, så vil jeg anbefale det. De kan se Facebook. De har Minecraft, de har 5,4 millioner. Jeg siger millioner, der kan lide Minecraft på Facebook. Bare på Facebook. Kæft det kan med. Jeg undskyld at banner sådan, men jeg undskyld. Altså det er fuldstændig vanvittigt. Nå, men altså, jeg tror da sådan set det for nu. Vi ses YouTube for et, jeg ved ikke om jeg uploader med i dag. Jeg ved ikke om den her kan nå at blive uploadet. Jeg skal først jeg skal lave alt muligt. Så vi ses YouTube for i dag. Måske, jeg ved ikke om der kommer mere ud af. Jeg ved bare ikke om det kan nå ud. Vi ses YouTube.